Så prøver vi da bare den anden ende. Så bider vi ørerne. Ikke, Basse? Ja. Oh. Han står og skrammer på hende. Altså, giv mig nu noget at spise. Hvad så, Flossie? Er du bare så træt? Prøv at se der, han kravler næsten op. Det er den lille fjøl, der var nede på min mors gård. De har også haft to føde, ikke? Det var altså også søde. Nu kommer snart en lille shetland og søde. De er rigtig søde.